Rigtig hjertelig velkommen til Østrup. Jeg hedder Kjeld Hansen, og jeg er præst her på stedet. Og her i Østrup har vi mange ting, som vi kan vise frem. Og en af tingene, ser I bag ved mig, det er Østruplund. Det har været Østrupgård, og her har Carl Nielsen optaget os med sin musik for 100 år siden. Og i dag der er det en institution for mentalt handicappede. Det jeg gerne vil sige, det er hjertelig velkommen til Østrup Kirke, som er en vejkirke. Og det at være vejkirke, det betyder, at kirken altid er åben i dagtimerne. Det betyder også, at den optræder i turistbesøg, så der er mange turister, som lægger vejen omkring, når de er på ferie på Nordfyn. Og desuden så er der stillet en østrup frem, det vil sige, at man kan i dagtimer, når kirken er åben, går ind og tænder et lys og beder en bøn, og det vil sige, at kirken bliver også brugt af mange af de lokale. Og det er så her ved Østrup Kirke, at vi har fungeret i Østrup. Vi siger, at vi er en aktiv og en lyttende og en involverende kirke. Og vi vil så gerne her ved nytårstid lave nytårskoncert for de lokale, så det gør vi så lige om lidt. Kom tre starter koncerten. Koncerten er ved Børge Wagner, dirigent Børge Wagner, og så Dorte Elisabeth Larsen, som er operasanger. Vi forventer en skøn koncert, en spændende koncert, en dejlig koncert. Kirken er 800 år gammel. Den er fra cirka år 1200. Det er en kirke på landet, som så mange andre. Vi prøver at gøre det her sted til et aktivt sted. Velkommen til. Bare gå ind for. Derovre, der ser vi Lene og Birgit. De er jo noget ved musikken. De er med Lene, så opkræver billetter til koncerten. Og billetter kan bruges til fribilletter til gudstjenesten på søndag. Ja, det kan de. Og gevinsten det er et glas champagne og fransk kage efter koncerten. Så man får mange fordele ved sådan en billet til 50 kroner. Og derinde i kirken har vores drager henne bygget en scene op, og det er der, at de to skal optræde. Hej. Hej. Velkommen. Hej.
Godt nytår. Tak. Tak. Har du ikke det? Flyer med. Værsgo indenfor.